flyttede ind på Nørrebro for 8 måneder siden. Blandt andet fordi vi ikke havde sted at bo, men også fordi vi er imod den sanering, der kører på Nørrebro i øjeblikket. Hvor alle de gamle huse bliver revet ned, uden der bliver taget hensyn til, om de er gode eller dårlige. Den bebyggelse, der så kommer, det er noget betonbyggeri, som ifølge alle undtagen Egon Vardekamp og Helge Nielsen er noget slum, som ikke holder i 15 år, som er fuldstændig dødt og sjovt. Det er også meget kontrasten imellem de huse, vi havde, og så det nye byggeri, der er nu, det er, at det er enormt dødt, det nye, man laver. Det er enormt fascistisk byggeri med rette vinkler alle steder og lige grå vægge og sådan noget. Det vi prøvede på, det var at lave et eller andet, der var levende. Noget, der måske ikke var så fint i kanterne, men som der var enormt mange farver i. Som der var meget fantasi i, fordi folk bare gjorde, hvad de havde lyst til. Det var heller ikke sådan, at de huse, vi tog, de var kendt bevaringsværdige, men skulle ned af forskellige grunde af lotræ, fordi det var, jeg ved sgu ikke hvorfor, måske var det billigere at lave en hel række beton, i stedet for at skulle stoppe over lotræ og bare så begynde igen på en anden side af lotræ og bazooka, fordi der skulle være et parkeringshus. Men de huse, de var værd at bevare, og vi gjorde en masse arbejde med dem. Vi murede op og satte vinduer i. Og vi boede sådan en 20-30 mennesker i hver af de store huse, og prøvede at fungere som kollektiver. I Bazooka der var det mest fælles soverum hele tiden. Så i mindre grupper rundt omkring i huset, og så med en hel masse forskellige funktionsrum. Og i Alotræ, der startede vi med at have hver vores værelse. Men efterhånden der fandt vi ud af, at det var for kedeligt, så rykkede vi sammen og boede flere sammen. Og det var noget med også hele tiden at forandre rummene omkring os, og prøve noget nyt, når det gamle blev for kedeligt. Så var det også noget med, at vi gik og arbejdede meget sammen og lærte mange nye ting for de fleste. Svedkommende i hvert fald, fordi vi havde ansvaret for huset fra top til tå. Og det betød, at man skulle prøve en hel masse nye arbejdsformer, og man blev nødt til at satse død meget på hinanden og tro på, at de andre var der og var med til at lave de ting, der var nødvendige at lave. Om det så var at reparere taget eller at lave nye gas- og vandledninger i huset. Vi var også nødt til for eksempel at rive en masse mure ned, fordi det almindelige etagebyggeri, det er baseret på, at du sidder isoleret i din egen lille lejlighed. I vores hus, der var der 10 køkkener og 10 lokummer, og vi havde kun brug for et stort køkken til os alle sammen, og så et lokum, ikke? Så rev vi en masse væg ned og lavede et køkken til badeværelse. Forandrede det hele taget husets indvendige del, så det kunne fungere med mange mennesker. Der nåede at gå 8 måneder, inden de kom. Vi havde ventet i mange omgange og troet, at de ville dukke op først om sommeren, så om efteråret. De sidste 14 dage op til rydningen, der vidste vi det godt. I hvert fald vidste vi, at Alotræ og fjeren ville ryge, mens det ikke var helt så sikkert med Bazooka, selvom vi skulle have det på fornemmelsen alle sammen. Det var noget med at leve fra dag til dag og tage sig sammen til at tro på, at vi fandme godt kunne bygge en hel masse ting op, selvom de kommer og smadrer det måske i morgen. Og det er rammerne, de har taget. Vi har stadigvæk en hel masse erfaring at tage fælles, og vi har også stadigvæk hinanden. Jeg kan huske den morgen, de kom. Der legnede de alle de der ting op uden for Alotræ. Alle de vogner, alle de maskiner og alle de forbandede mennesker i blå uniformer. Jeg nåede overhovedet ikke at se det, før at vi var på vej ned ad trappen og på vej væk og ud igennem den tunnel, vi havde bygget. Det var sådan, jeg tror, jeg så 3 uniformer ud af et vindue, mens jeg hang et banner ud sammen med en af de andre, hvor der stod: vi bestemmer selv, hvornår vi vil slås. Så var det først, da jeg kom ned på gaden, og
var ude af huset, og det hele var tabt, da jeg så hele maskineri. Og så er det ligesom om, det var en film. Som om det overhovedet ikke er noget, der havde med mig at gøre. Så det tog 14 dage, før jeg egentlig fattede, hvad det var, de havde gjort. Det var enormt voldsomt at opleve det store maskineri, der kunne sættes i gang på grund af os. Og hvor vi bare var fuldstændig afmægtige. Hvor de smadrede rammen om hele den verden, vi havde bygget op igennem så lang tid, som vi selvfølgelig havde troet mere og mere på, fordi der gik så lang tid. Så bagefter så slår de bare det hele i stykker. Så er det pludselig de der uniformerede, mærkelige mennesker, som indtager vores hus, og som ødelægger det hele. Ikke? Og så kalder de det lov og orden, og så kalder de det den måde, tingene skal fungere. Ikke? Det eneste, de kan, det er at destruere folks eget liv. Det, som man prøver at skabe. Ikke? Det smadrer de fuldstændig, og så bliver overfladen rolig igen. Der er ikke nogen, der træder uden for rammerne mere. Så kan man bare stå nedenfor 30 mennesker og kigge på, hvordan det der kæmpe, voldelige magtapparat ødelægger alting. I de dage efter, der tror jeg, de fleste af os næsten var i stand til at gøre hvad som helst, fordi altså smide sig ud og vælte en eller anden panser, der kom forbi på motorcykel, og helst håbe, han døde af det, eller altså, hvor man virkelig var så rasende og afmægtig og egentlig ligeglad med, hvad for nogle omkostninger det havde for en selv. Bare man fik en eller anden reaktion ud på de ting, de havde gjort. Men det var bare så stort, det var så voldsomt. Vi var larmet, der var bundet på hænder og fødder, det kunne ikke gøre en skid simpelthen. Jeg tror slet ikke, at magthaverne fatter, hvad det er, de gør ved folk ved at rulle sådan et voldsomt system op. Så fordi alle de indestængte følelser, man har i sig, og en eller anden reaktion, som man skal af med på et eller andet tidspunkt, det bliver bare siddende i folk. Og så er det, at de enormt meget er med til at skabe, der måske på et eller andet tidspunkt kommer nogle meget mere voldsomme reaktioner, nogle meget mere heftige aktioner, end vi egentlig selv havde tænkt os, at det skulle være. Det er det, de skaber ved at køre frem på den måde. Der. Efter at Lotra var blevet ryddet, så blev der blev ikke gadekamp overhovedet. Der blev smidt nogle æg på politiet, og det kunne de åbenbart ikke klare. Så begyndte de at jagte folk. Og det gjorde de sådan set det meste af natten. Og de meget brugte det med at jagte folk lige rundt om bazookakarinen, som stadigvæk var besat, og prøvede på alle mulige måder at provokere os til at smide sten. Vi tænkte, vi smider ikke sten, fordi vi ville prøve at redde huset. Vi tænkte, de har ikke taget os endnu, måske er der en chance. Så vi sad pænt oppe i vinduet og kiggede på, at de tæskede folk lige nede foran vores vindue, og stod opstillet 3 meter fra huset og gav os fingrene. Selvom vores følelser efter at have stået op i vinduerne og kigget på den container, de har stået op i Alotra og banket muren ned med og smadret bygningen bagefter. Vores følelser var så opkogt, at vi måtte simpelthen holde fast i hinanden for ikke at smide sten over på dem. Efter at husene var blevet ryddet, altså Alotra og den lille fjerde den første dag, der var der nogle af os og en hel masse andre, som var kommet til husene omkring rydningen, der
tog ind til byen, og så for vi bare rundt og smadrede en masse vinduer og tillede nogle banker. Og om natten kl. 12 var det aftalt, at man skulle mødes på Rådhuspladsen, og skulle man prøve at tilde rådhuset så meget som overhovedet muligt. Og det var noget med at prøve at afreagere på de symboler for den magt, der blev brugt over for os. For det liv, som vi skal presses ind i, er det liv, som de vil have os til at leve. Ikke? Og hvis vi prøver at skabe noget andet og lave noget, der er vores eget, som vi synes er meget mere meningsfyldt og mere værdifuldt, ikke? Så smadrer de os på den måde, som de gjorde. Ikke? Så efter en nat, hvor vi i Bazooka havde... Vi havde ikke sovet ret meget, fordi der var mindst 10 falske alarmer om, at nu ryddede de også os, og de kom kørende med brandbiler og skovvogne, standsede foran huset i 10 minutter til opstilling, så jeg tændte bilen og kørte igen, så vi havde ikke fået sovet. Så var det lige pludselig alvor, og vi var totalt omringet og afskåret fra omverdenen. Og der var mange, der gik, og vi til sidst kun stod 10-15 mennesker tilbage imod. Jeg ved ikke, hvor mange hundrede strømmer med alt muligt mærkeligt skum og vand og antiterrorkorps i gården, og så var der ikke så meget andet end at gøre, end at sidde og vente på, at de kom, og så forlade det, som man egentlig, som egentlig var ens liv, uden at smide en sten, uden at komme ud med bare en halv sejr om at have snidt dem, bare vade ud af det hus, som man gennem 8 måneder havde arbejdet og havde levet, og ikke haft så meget andet uden for det, fordi der var sgu... Der var så meget at leve, der var så meget at gøre. Der står ham der pikfascisten, der fik total orgasme over sin egen vandslange. Og nærede ud, så hele gaden blev fyldt med hans ulækre, femlige sæd og skum. Så kom vi ind og sidde i nogle timer. Det var, de holdt os ikke engang så længe, som de kunne. De slap os fri hen ad aftenen alle sammen. Og så gik man ud i byen og så, at mennesker stadigvæk rundt, og busserne kørte sgu i vejen. Det var ret mærkeligt. Jeg gik rundt helt tom i en by med mennesker, der stadigvæk havde bil. Så bagefter så gik de i gang med saneringshåndværkere, klædt ud i politiuniformer og politimænd og smadrer huset. Selvom der ikke er givet nedrivningstilladelse på det endnu, så har de skåret trappen af fra stuen og op til anden sal. Den er fjernet, og alle vinduesrammer og vinduer er smadret, og taget er brudt op. Så der har væltet regn og sne ind de sidste... Det gør der hele tiden, ikke? Selvom de ikke har nedrivningstilladelse på det. Så har de reddet det ned, og det er ikke mere til at redde. Så kalder de det demokrati at ødelægge på den måde. Uden der er nogen som helst mening i det, ikke engang efter deres egen logik, fordi at Bazooka skal ikke rives ned nu, og de ved ikke engang, hvad fanden der skal ligge der, fordi at jeg har sgu ikke brug for nogen p-hus, og der er så meget modstand imod at få p-hus, så det kan de godt droppe.
Og så kan huset få lov at stå sådan totalt uddødt med resterne af det, som vi har lavet. Ikke? Så har de så bare ødelagt det hele. De rev vinduerne ud og smadrede det hele og kyldede det ind over folks ting, der stadigvæk lå der. Ikke? Det var tøj, det var dyne, det var alt simpelthen, der bare var der stadigvæk. Ikke? Som de svin bare har væltet rundt i. Ikke? Og så kan det stå som et monument over, at vi har tabt en eller anden kamp og være en eller anden gravsten for det, vi prøvede på. Men det skal det fandme bare ikke være. Så vi bliver nødt til at komme igen og tro på, at vi kan sgu godt stadigvæk. Tag nogle nye huse, gå i gang igen og tag røven på dem igen. Ikke? Snyde dem og narre dem og vise, at vi stadigvæk har kræfterne. Så kan det godt være, at de smider sig ud en gang til. Men så er det stadigvæk kun rammerne omkring det, vi prøver, de tager fra os. Grunden til, at de måske ruller frem med så stort et magtapparat, det er netop, at det lykkes for os at stikke så meget til systemet, så de tager os alvorligt. Ikke? Det er sgu da en sejr i sig selv. Der var sådan en graffiti, der hedder, at hvis de vidste, hvad der groede frem af de ruiner, så ville de nok ikke have rørt en mursten. Og det er også noget med, at jo flere gange de smadrer alt for os, jo mere bitre bliver vi, jo længere vi er parat til at gå. Står Bazooka med sine døde øjne. Derefter så fik vi lov til at hente vores ting derop, eller de ting, som saneringsarbejderne ikke havde taget til side til sig selv. Det var sådan, at alle vores ting lå der. Vi gik rundt uden overtøj i 2 dage, fordi det lå sgu også i Bazooka. Så fik vi lov til at komme ind og se på resterne og hente det ud, som vi ville. Vi havde bare ikke noget sted at flytte det hen. Det man ser nu på video, det er en ret absurd historie. Det var 2 fyre, som klistrede nogle plakater op på Bazooka, efter det var blevet ryddet og halvt reddet ned. Blev så arresteret af, jeg ved ikke hvor mange politivogne og uroer, og anklaget for hærværk mod bygningen. Sådan var det dagen efter rydningen på Nørrebro. Man kunne ikke gå 2 besætter ned ad gaden uden at blive forfulgt af diverse skovvogne og transitter. Forfulgt endda folk helt til Tisvilde, hvor vi tog hen for at slappe lidt af ovenpå. Det er heftige dage.